Gad vide, hvad der ligger bag det her. Kunne jeg dog bare finde ud af noget mere i denne sag? Et mysterium. Gad vide, hvad der ligger bag det her. Kunne jeg dog bare finde ud af noget mere i denne sag? Et mysterium. Gad vide, hvad der ligger bag det her. Kunne jeg dog bare finde ud af noget mere i denne sag? Et mysterium. Alle børnene har medbragt interessante ting. Kunne jeg dog bare finde ud af noget mere i denne sag? Et mysterium. Gad vide, hvad der ligger bag det her. Kunne jeg dog bare finde ud af noget mere i denne sag? Et mysterium. Kunne jeg dog bare finde ud af noget mere i denne sag? Et mysterium. Alle børnene har medbragt interessante ting.